Kom og du en dag med banen op ad kysten, hvor sundet er smalt. Møder du en by med fanen, vejen er stolt med en skønhedsgevald. Høje huse, smalle stræder, havnen der summer af myldrende liv. Åh, så magtfuld, åh, så magtfuld, svinger den stemme, som visker og bliv. Åh, kan jeg ikke huske mere? Det er mit vers. Det er jo altid som kændingsmelodi.